Hvad gør man som barn, når mor eller far bliver ramt af Alzheimers og langsomt mister hukommelsen? Den situation står op imod 6.000 danske børn i, og det gjorde min næste gæst også, dengang han bare var 9 år gammel. God aften og velkommen, Thomas Sina. Thomas, du kommer jo fra det, du selv kalder en kernefamilie. Det er jo far, mor og børn og en storesøster, og så dig, ikke også? Men idyllen, den blev rimelig hurtigt ødelagt, allerede da du var 9 år gammel. Din far, han blev syg. Men det er jo så senere viser sig at være Alzheimers. Men hvordan mærker du de første tegn på, at han er syg? Jamen, det hele det startede med en sommerdag, hvor min far han kom ind ad døren og spurgte, om der var nogen af os, der havde set hans armbåndsur, for det var blevet væk. Og det var det selvfølgelig ikke. Og det tænkte vi ikke rigtig mere over. Og så senere hen, så viste det sig så, at det egentlig var starten. Han begyndte at køre usikkert i bil, og jeg havde egentlig en rigtig dårlig fornemmelse, hver gang han var ude at køre, fordi at han tit ikke rigtig kunne huske færdselsreglerne og var egentlig bange for, at der skulle ske ham noget. Mm. Og det var egentlig der, det hele startede. Sagde du noget til ham dengang i forbindelse med, når I var ude at køre og sådan noget? Eller? Jamen, jeg blev rigtig sur på ham, for at det ikke skal være løgn. Han kunne ikke rigtig finde ud af rundkørslerne. Og en morgen, hvor han var på vej ud at køre, der blev jeg simpelthen så desperat, at jeg tog nøglerne fra ham. Og det er jo, som du siger, starten på hans sygdom, som jo så desværre bare bliver værre og værre. Og en dag, så har I to også en ret hård følelsesmæssig samtale, i hvert fald meget hård for dig, ved køkkenbordet. Hvad er det, han siger til dig? Jamen, vi sidder der ved køkkenbordet, bare ham og mig, og så lige pludselig, så falder han sammen, er helt grådkvalt, og siger til mig, Thomas, jeg kan ikke gøre for, at jeg er syg. Hvordan var det for dig at høre din far, som jeg ved, du så meget op til, som var et stort forbillede for dig, da du var dreng? Jamen, det var utroligt forfærdeligt. Det var nok noget af det hårdeste, jeg nogensinde har hørt fra min far. Og der skulle jeg naturligvis også lige ud og sunde mig i et par minutter, inden jeg skulle tilbage og trøste ham. Og det, at jeg skulle trøste sin egen far som 9-årig, det synes jeg, det var virkelig hårdt. Det kan jeg godt forstå, Thomas. Hvad med dine venner dengang? Altså, fordi jeg ved også, når du kom hjem fra skole og sådan noget, så var det tit dig også, der skulle give ham mad. Og hvis han nogle gange også var sket tisset i bukserne, så var det også dig, der skulle skifte din far og bade ham osv. Hvordan påvirker det for det første din mulighed for at følge med i skolen? Jamen, jeg følte ikke rigtig med i skolen, fordi at min far han var jo alene hjemme, for min mor hun skulle passe sit job, for at vi kunne blive boende i huset, og min søster hun var nogle år ældre end mig, så hun skulle passe hendes skole. Så når jeg kom hjem, så trak jeg ham så indenfor, ikke også, og lavede mad, og hvis der skete noget, så måtte man jo have ham i bad og have ham i noget nyt tøj. Så der var ikke rigtig plads til vennerne. Det var ligesom, det skete helt automatisk. De kom ikke mere, fordi at der var et eller andet, der var galt med ham. Hvordan var det før med venner, inden din far blev syg? Havde du venner der? Mange venner? Ja, altså, vi havde jo store maskinstationer, og det var jo sjovt for os knægte at gå og lege i dem. Traktorer, der tændte rotorblinkene og alting. Så der var altid fuld hus. Men efter at det hele det blev solgt, samtidig med at han blev syg, så var det jo ikke det samme mere. Og så forsvandt vennerne lige så stille. Så forsvandt de også stille og roligt. Ja. På et tidspunkt, der bliver du og din søster tilbudt at deltage i noget gruppeterapi. Det er ikke noget, der er specielt er myntet på børn af demensramte. Men hvorfor er det, at I ikke kommer i den her gruppe? Hvorfor tager I ikke imod det tilbud? Jamen, det var en dag, vi var ude at køre i bil på vej hjem fra et eller andet, hvor vi bor så tilbyder os det her gruppeterapi, men egentlig får det snakket godt ned, som om, at det egentlig, det ikke hører hjemme, det er tabubelagt, altså at få hjælp udefra. Og det var ligesom om, at vores familie, det var ikke det, vi skulle have. Det havde vi ikke brug for. Det kunne vi godt klare selv. Så det var ligesom, det var allerede afsluttet, inden det overhovedet begyndte. Altså, så det blev snakket ned, så det kom vi aldrig i. Så det blev ikke noget, der blev talt om mere efter den beslutning ligesom var taget? Nej, det var simpelthen, vi havde jo vores mor, og hende så vi jo selvfølgelig op til. Og når at hun sagde nej, så var det jo ligesom det, vi andre ville gøre. Præcis, for du var jo kun et barn på 9-10-11 år, kan man sige, på det tidspunkt. Ja. Din far han kommer så på plejehjem efterhånden, som hans sygdom bliver dårligere. Det gør han, da du er 14 år. Ja.
På det tidspunkt er du så på nettet på et tidspunkt og finder det, der hedder demensnet.dk, hvor man blandt andet kan skrive indlæg som pårørende til en dement og selvfølgelig også læse andres indlæg. Hvad betyder det for dig at finde det forum inde på nettet? Jamen, det betyder alt. Jeg kunne være anonym, og jeg var slet ikke i tvivl. Jeg oprettede et indlæg med det samme, som egentlig blev til en hel serie af forskellige historier. En lille dagbog derinde på en 50 sider, hvor jeg får fortalt alt, hvad der skete omkring mig og omkring hans sygdom, hans fremskridende sygdom og hvad der kom til at ske. Og de var gode til at kommentere på dem derinde. De var ganske vist lidt ældre end mig, i måske 50'erne, men de havde en forståelse for, at jeg havde brug for det her, og det reddede mig egentlig. Så det var på alle måder en kæmpe hjælp for dig, kan man sige. Ja. Har du talt med nogen om din fars sygdom før? Fordi som sagt, altså jeg kan forstå på din familie, og jeg tror, der er mange familier, der er på den måde, at man vil gerne klare sådan nogle problemer inden for hjemmets fire vægge. Jeg tror ikke, at det er eneste tilfælde, men har du alligevel talt med nogen udenfor hjemmet omkring din fars sygdom og de følelser og tanker, du gik og bakset med? Det havde jeg egentlig ikke, fordi at jeg kunne simpelthen ikke, fordi at det fyldte for meget i mig, fordi det var også nyt for mig, at han var syg, og jeg vidste egentlig ikke, hvad det indebar. Hvad blev det næste skridt? Altså, gik han ind og døde, eller fik han en blodprop mere? Så jeg tænkte, at jeg var for skrøbelig til at snakke med andre om det. Så det holdt jeg helt for mig selv, desværre. Ja, desværre kan man sige, fordi det her med at vokse op i et hjem med en dement som barn, det er jo en voldsom oplevelse. Og for øjeblikket så er Alzheimersforeningen faktisk i gang med at oprette nogle sorggrupper netop for børn af Alzheimers patienter. Hvilken forskel ville sådan en gruppe have gjort for dig dengang? Det ville have betydet alt for mig. Jeg er helt sikker på, at vi kunne have fået nogle gode samtaler i gang, nogle gode dialoger. Og det at snakke med andre pårørende i samme situation og i samme alder, det vil gøre den helt store forskel. Det er en helt anden måde, vi snakker på, end hvis du skulle snakke med en anden fagperson. Så det vil helt klart have hjulpet mig gevaldigt. Så hvis du her til sidst, Thomas, skulle give et råd til børn og til andre, der sidder i den situation, som du var i, da du kun var 9 år gammel, hvad skulle det så være? Jamen, jeg synes, de skulle tage imod initiativet fra Alzheimerforeningen og melde sig i de her grupper. De har et liv, der skal leves, og ja, det er okay at være ked af det, men altså, der kan gøres noget ved det, ikke også? Man kan snakke med de her pårørende, der er i samme situation, og så kan man få meget bedre livskvalitet og gå rundt og smile hver dag og stadigvæk have en far, der er syg, eller en forælder, der er syg, og det vil helt klart gavne dem fremover i deres fremtidige liv. Thomas Sena, tusind tak, fordi du kom og fortalte din historie. Det er lidt.